11, Marie Hall, og så kommer jeg til. Start nummer 12, Cecilie Carlsen, og start nummer 13, Julie Lindgren, udførelse af. Velkommen til Marie, og velkommen. Så vil jeg også godt reklamere lidt for vores køkken. Der er noget dejligt suppe over. Der er en smagt i går, og så er det rigtig dejligt. Kigger du lige på? Og der er også en masse andet dejligt suppe over. Så jeg synes, at vi går der og kigge og få en lille mundsmag. Ej, var de gode, August? Hey! Sådan, Malou! Perfekt, Malou! Rigtigt? Ja. Sådan. Sådan der, som vi bare siger. Det er det, han duer til. Det er det, de unge er. Det er det, de unge.